Hej og velkommen til. I dag der spiller vi Steady Storm i squads, men vi spiller det duo, og vi spiller sammen med Bimse. Og jeg fik ham logget med, fordi jeg læste på Twitter omkring det her game mode, at Epic de lavede en lille fejl. Superheltekræfterne der, de virker ligesom de gør i det der superhelte game mode. Det vil sige, at Unibeam den skader 150, og det er igennem en væg på hvad, 150 meter afstand, altså det er voldsomt. Og de der hulk ting, der kan du hoppe med hele tiden. Og smashet i normal game mode, der smadrer det et billede, tror jeg. I det der smadrer du alt, du hopper ned igennem. Jeg tror, det er en fejl, at det er lavet sådan her. Men det var meget skægt. Det startede rigtig, rigtig godt. Så gik det lidt ned ad bakke og sluttede sådan semi. Ja, det er lidt, altså selvom at de er strong, de er våben der, så det der med, at man spiller duo mod squads, det kan godt være lidt svært. Nogle gange. Men det var meget sjovt. Så det får nogle klips af her. Der er robots. Er der robots? Ah, okay. Skal se. Det har holy jeg ikke. Holy fuck, der er mange. Jeg tror, der er mange, der gerne vil have fat i den Unibeam der. Ja, jeg kan se Iron Man. Ophug. Dodged. Nice. Så tager vi lige den her, og så løber vi lige, kører vi lige over i Volken. Altså man kan teste på... Ej, det er ikke worth at teste på en robot. Det er ikke robot. Worth, nej. Hvor vi... Herinde. Ja, 150. Jeg fik ikke noget. Jeg har fået 4 kendelser. Okay. Jeg skal også have det med en her. Åh, han... Ej, en low her. Fuck, nej, det er dårligt. Han får måske... Cool. Ja, det der choker jeg lidt. Jeg tror ikke, der er noget forskel på de der handsker, for jeg er ret sikker på, skadede de ikke også kun 20 i det der game mode, vi spillede? Jo. Ja, så det er nok det samme. Der er godt nok god tid på stormen, da. Ja, men det bliver bare mindre og mindre og mindre hele tiden. Han er ramt, okay. Ja, men han rammer også dig. Han kommer mod dig. Skud! 150! Han er ikke død. Oh my god. Vi... Jeg skulle måske... Jeg ramte om 43 eller sådan noget, 100, så han havde sådan 1 OB eller et eller andet. Nede på jorden. Jeg har 30 nu, jeg har med. Jeg rammer ikke, jeg bliver mat. Rammer 110. Jeg er ikke blevet mat. XP noget. Ja, det tror jeg også. Wait, what? Jeg tror da. Man kan... Man kunne se ham der Galactus i luften. Jo, sådan. Det er nok noget at gøre med det event, at han kommer ned på en eller anden måde. Så du kan se, på kig mod... nu skal du selvfølgelig have en dårlig landing, men hvis du kigger mod vest... I see. Hvad? Ja. Jeg ved, hvor lang tid har han været der. Nu får jeg en dårlig landing, fordi jeg kigger på den. Ja, men er det ikke også lidt fedt at se? Jeg har mange ting, så det er på. Vi skal have fundet dem Iron Man, de... Jeg tror, de fighter. Den ene blev lige cracked. Okay. Fight Iron Man. Og han fik et kæld Iron Man. Sådan. Ja, han dræbte ham. Kan man ikke skyde Unibeam fra helikopteren? Nej, det kan du vist ikke. Yeah. Så kan man hoppe ud. Ja, det er rigtigt. Jeg har fandme været strong. Turtler! Yay! Det var nice. Yes! Wait, der er ingen cooldown. Er den ikke? Der er 11 sekunder. What? Okay, det er næsten mere wrong. Kan du shake ham? Så jeg har den igen nemlig. Ja. Don't snipe me. Vi går 150. Ikke to. Nej, kun den ene. Ind i den der cone. Okay, den ene. Sidste mand er i cone, det er ham, der ramte 150. Han har ikke fået skjold. Ja, sick. Edit. Ej, han har meget liv, han tror ikke, han ramte. Skjold den anden. No, what? Okay, det er godt. Han bedre med. Ja, nice. Så nu har han ramt, og så 150. Ja, det er jo heldigt. Oh my god. Han er 10 meter om i bag, jeg er cracked. Men ham tager jeg. Han har hulk, hvis du vil lege. Ja, det vil jeg gerne. Vent, jeg har den nu. Cracked ham på vingen. Ja, det er nok igen. Nej. Wait, jeg smed min shockwave, det var ikke mening. Kan du shockwave efter? Ja, det er også det, jeg vil. Nej, var det Obert? Jeg har den om 5 sekunder allerede. Ja, han er lige hernede. Det er ikke åndssvagt. Jeg har ham om 2 sekunder. Ej, så skal du ikke flyve. Crack! 150. Han døde forlæmmet. Var det dumt? Ja, jeg fik ham.
Der er en lige heroppe. Jamen, han død. Årh, jeg bliver headshot sniped. Oh, en mere, han var lige ved at nose på rampen. Okay. Jamen, det er vel lige noget trade rift, det her. Hvorhen er de? Her på mig. Cracked. Jeg ramte ikke så meget. Han er low. Et HP. Nok. Han kommer nogle flere. Jeg nok en to. Der er kun en tilbage. Dem fik jeg også. Der kommer en der. Nej, det er dumt. Kommer en af mig. Ja. Han er cracked. Fed. Ej, nej, nej, det er OB. Uni, vi er med latterlig, jo. Ja, det går, at de lige skal fikse den. Fem står sådan, det kunne man lige overleve. 160 er jo OB. Det er en heavy sniper igen, min bygning. What the fuck? Oh my god. Yep. Kønne alle har sniper over hele mappet. Ja, yeah, true. Jeg er nok... Der er også en sniper-team. Jeg er nok en i stormen. Hvordan nok er jeg en i stormen? Jeg ved bare, at vi skal rykke os, og så skal vi ind i zonen. True, ja. Yeah. Det er en ramt 150 derinde. Åh, klar. Den, de andre... Og de deroppe, de andre. Okay. Oh my god, der er en... Pas her på, hvem der... Jeg kan ikke... Han har Wolverine her. Wolverine, jeg fik ham med. Crack. Takket. Det er nok. Cracket. Virkelig low. Fik du ham? Nej, han er oppe i luften. Fed. Jeg har 1 HP. Okay. Wait. Har du noget... Fucked. Tag dem med. Tag hul. Hvorhenne? Lige bag dig. Jeg tager dem med. Kan du nå dem? Ja. Gå og have dem der bare går og sniper, fordi de er irriterende. Og det kommer fra dig med unibeamen. Det er dem, der er irriterende. 150. Nice. Så, hvem er det nu, der er træls, hva'? Ja, nu skal det lige... Der er også en oppe på bakken herovre. Okay, jeg har en sniper. 150. Det var nok. Du kan lade med at snipe mig. 150. Hvem er dem? Sortskin bare. Jeg har mange ting lige nu. Ja, den tigger ret meget zonen. Sidder nogen oppe på en bakke over, som er sniper. Oh my god, jeg chokede den. En nok. Nok en fra det andet hold. Hej. Sidder en lige her på bakken. En død mere. Det er den sidste, det er den sidste. Ah, cracked 100. Eller ikke cracked, men han er one-shotet den der. Hvis du... Oh, han er jo okay. Hvor mange kills har vi? Det er dumt det her. Jeg tror jeg fik en... Næh... Jeg har... Matchless. Jeg 18. har 14. Jeg har 18. Det må du lige med matematik. 32. Har vi 32 kills? Som en due i squats. Ja, det er også lidt... Det er nok godt, alle ikke ved omkring den der Univeam. Fuck, det er OB, du 150! Jeg fik den. Han er lidt OB. Han shockwaved mig væk. Oh, fuck, det er Iron Man. Not that time. Ah! No, ah! Ah! Det gør han bare for. Det er ikke også farligt at være stærk. Ej, en gamer, han er ham her. Jeg spækker. David Kilo. Han skal i nogle sniper-dueller, det skal han ikke sikkert. Der er en oppe på taget, der har pikket ekstra ned til dig. Gør. Så er det lidt træls, jeg ikke fik... Ikke bare en robot. Jeg fik 2 revolver i den her. Ja, her. Det vidste ikke, at man kunne. Jo, det er det dårligste, du har. Ja, han har vold på gamen. Okay. Jeg rammer mig selv med min net. Det var måske ikke så smart. Den rammer jeg da gerne. Cracked. Nok. Vi prøver at skyde vores helikopter. Nok en. Det er fuldt skot. Cracked den anden. Nå, jeg kan jo ikke. Nå ja.
Okay. Ja. Nice. Au! Den her Stark Robox, lyder som robot, som lige pludselig valgte bare at aimhack mig. Er der en her? Ja, det var vi nu. Så tager jeg den der. Ja, jeg gør det. Den er fandme også strong i det, hvor man bare kan hoppe hele tiden. Den er fucking svært, Trace. Og den ramte ikke noget af det der. Nå. Fint nok. Nice. Fragget en. Jeg ved ikke, hvordan jeg prøver at kille endnu. Ja, altså, det er mig, der gør dem lavet over. De rammer endnu. Oh. Oh fuck, okay. Det kunne så gå rigtig godt. Der er en teamer, what the fuck? What? Hvad sker der? Det er et spændende game, det her. Fuck, man smadrer jo alt med det her, mand. What the fuck? Fuck. Jeg bliver spændet, hvis du... Nok ved en arm, den anden 130. Oh, okay, stop. Ham den begge to. Ja. Unibi med OP. Lo. Det gør den der, den gør også lidt ondt, den der. Hvor er det henne? Ram 160. Hvor henne? Ja. Han er crazy igen. Han bruger chokolade. Nice. Oppe. Han er bamse. Oh, bamse. Nej, jeg nåede næsten mit navn. Ram 160. Og oh, fuck, jeg blev skudt fra flere sider af. Bare Hulk smash ned i. Jeg smadrer alt med den der. Oh. Hold da. Bare tag den med hulsmæs. Smadrer alt med den der, det er evigt. Ja. Ej. Åh, det var jeg ikke havde noget. Ja. Kom igen. Altså, den smadrer nemlig også mere, fordi i normale game, der er hulsmæs, den smadrer... et build, når man laver det der smash. Her, der ryger man ned igennem alt. Jeg kan godt tænke på at have skjold med et, men det er ikke nok, du. Så... jeg gør mig så lov. Nice. Han har også en teammate. Altså, kunne du i øvrigt så gå med jeres teammate? De split dropper. De skal have high kill games, hvem så? Han løber derovre. Vil du have ham? Jo. Ej, det er som om man nederne var fuld HP, og så lidt skjold, og så stadig var død til den her. Åh, det er åndssvagt. Ja, kæmpe fight derhenne. Ja, og jeg ramte... Jeg tog bare 50 shield af ham, så jeg vidste bare, at... Ja, det var ham, eller... Bare når du ramte en 50 shield. Han er low! Ja, så kan jeg sige, at han er et HP. Det var røgn inden. Oh fuck! Oh, holy shit! Oh my god! Ja, den gør sådan, den er lige arm på med os. Rammer lige ham der 150. Skal du have nogen? Der er 400 der. Jeg har impuls over i udbuden. Okay. Det jeg dør. Du fik ham med bag gas af. Ham 150. Der var jo bare en gaskan der, som ramte både dig og ham. Yep. Oh my god. Hej, what? Lige nede på mig her. Det er han, der er low. Jeg tror, det er ham, der er low. Åh, det er han. Åh, fuck. Fanden sker der. Skønne. Hvad var det? Skønne da. Ramte ikke 150. Okay. Han ramte også mig. Åh, shit. Togen tækker meget. Hvordan kan jeg, hun tækker på 10? Oh my god! De rammer han... rigtig godt. Den ene, han løber ud i zonen og tanker. Det dør han af, det der. Det er pæren... Ja, det må han gøre. Yep. Yeah. Fuck. Okay, ham... Kæft, han laserede. Jeg kan godt, jeg stod så stille, for jeg prøvede at bruge Unibeam. Men au!
Den så Iron Man har 1 HP. Ja, han har 1 HP. Åh! Ja da! Styr på det. Jeg troede på dig hele vejen. Det gør jeg også. Det gør jeg ikke. Jeg tror, der er her. Third party. Men vi kan se ham den anden. Han sidder ind på... Han er cracked. Om 3 sekunder har han. Okay, der er en close. Fik ham over på agency. Dem hedder runes. Om den anden smutter væk. Han er cracked. Han er cracked igen, han er ramt. Han er død. Det er med et eller andet. Kommer et hold her. Jeg har impulset lige også væk. Tak. Jeg er røget i bolden. Det er lidt uheldigt. Men jeg impulser mig lige ud i hovedet på 10. Jeg kommer lige tilbage til dig. Ja, der er 2 mand for mig. Jeg er død. Ja. Ej, du er heldig at røge ind i bolden der. Nej, løbet ind. Hvor mange sad der lige der? Ja, det ved jeg ikke. Jeg har 5 kills nu. Jeg så ikke, hvor mange der var der. Jeg så bare, der kom rigtig mange damage ind i det der. Det var en... Ja, der er en på mig. Og sammen med en masse robotter også. Jeg er bare nødt der. Jeg står ind her. Hvor har den ikke... Hvad for den startrobot? Lige på dig, lige på dig. Han jagter. Han er bare kæmpe mod, han jagter. Den fucking Stark Robot, der står inde i min ramp, så jeg ikke kan bygge heller. Og den der Stark Robot, der den fucking bounced over i hovedet. Jamen, det var sådan der fucking vej. Der var 2 Stark Robotter, der blev med at pickaxe min væg, mens ham der han bare stod og skød. Det er lige en dito, det. Hvis man zoomer ind, så er det lige en dito, det der. Hvad? Du har set Pokémon. Ja. Yeah. Ja, kan du se ansigtet? Nå, hvad fanden ikke? Hvis du zoomer ind, lige der hvor min marker er. 2 prikker og stregen dernede under din adido. Nå. Det er Iron Man. Iron Man, don't do it. Vi kan snakke om tingene. Det kunne vi ikke. Okay, nej. Oh my god, ja, det var en pistol. Der er en, der står pickaxe iron. Der er en, der er blevet synlig. Der er en, der er blevet synlig, da han tog sin pickaxe frem. Fucking hell. Yeah. Okay, jeg rammer ham der. Der er en her. Fuck. Det må godt nok være fedt at have en shotgun. Nå, hvem skal Unibeam til stedet også her? Det ved jeg ikke. Hun må køre rundt og lege ud på banen. Knocket en. Der er en over på taget. Ja. Du har været usynlig lige før. Jamen jeg sidder lige, jeg har mange 5 sekunder. Igen. Kæft, det var godt medkit, det der. Du er meget vægtig. Nul. Hvad er I for en? Nej, han skal reboot. Ah. Er der cracked? Hvis du vil skyde på. Han er død. Det er sgu... Nej, okay, Simon. Du er Sinon. Sinon. Hvad ved du derovre? Nok en. Det var meget tæt på det der. Oh my god, om jeg har det bedste bloom i hele verden. Han har legit 1 HP, han står og tager en bloom fra. Han er en fucking gamer, han. Det ramte kun helikopteren. Der var lag. Det er samme her. Kom op til mig. Her. Ud her. Jeg er herude på siden. Ja. Ramte 130. Han prøver at snipe mig. Oh my fucking han god. Han har snipet en anden. Er det nok? Det ja, det gør Mac eller noget. Det er Bamse igen! Åh nej, det er Bamse! Boom. Okay.
nok vel en der. To. Nok to. Tror jeg. Nej, det gør jeg ikke. Jo, måske. Jeg ved det ikke. Det er Bamse! Det er i stormen. Jeg fik en. Jeg har et HP. Jeg dør. Hvem der er bunden? Næh, men jeg har 7 HP. Han havde... Fuck, den lukker hurtigt til sidst. Ja, det gjorde den. Åh, jeg fik ellers Bamse! Så tager vi to gange til dem. Nu gider jeg ikke mere. Ej, det er fair nok. Men det er faktisk meget griner game mode, det her. I like it. I like it. Men man kan se, hvor let der spiller det, hvis vi kommer med det samme. True.